Godmorgen. Jeg er stået tidligt op for at redigere video. Jeg har redigeret videoen, den er i gang med at rendere nu, og jeg sidder og laver thumbnail, som jeg skal. Så er thumbnail der. Så siger vi bare der, gennem sammen. Sådan er det. Jeg er stået op tidligt i dag, jeg skal møde sent, så jeg er gået i gang med at redigere, og det er færdigt nu. Så nu har jeg stadigvæk, hvad har jeg, en time, halvanden time, cirka halvanden time igen, indtil jeg skal møde. Så jeg har rigtig tid, jeg kan bare sidde og slappe af og hygge mig. Så lad os se, hvad der sker i dag. Jeg har kun arkitektur 3, så bom op. What? Nemt, Mark. Kom nu. Ferie 1,5. Nå, jeg ved sgu da godt, hvordan jeg skal være der. Ferie 1,5. Fuck, gør nu. Fuck, du er sol, da. Det bliver godt, det her, Mark. Fuck, det bliver sindssygt. Prøv lige, hvor meget, Mark. Ej, er det... Du må ikke... Så nej, det var faktisk første nu, jeg ville hele vejen ned i kælderen. Okay, nice. Det går pænt stærkere. Jamen, vi kommer ned i kælderen. Så er vi i kælderen, Mark. Fuck, det er fedt. Wow. Nice. Ej, det regner, Mark. Vi står lige og snakker om at Mark han ikke er lige så kendt som Stotter og Thor. Nå, er det et problem eller hvad? Nej, det er bare, jeg synes bare, at han kunne tage sig lidt sammen. Det kan jeg godt tænke, Mark. Lige for rampelyset. Det er derfor fedt. Hun er så fucking nederne. Hej. Hvis I ikke allerede har lagt mærke til det, så er jeg kommet hjem. Igen efter en skole med alt for meget træ. Og alt for meget savsmuld. Og alt for meget banken og larm. Jeg kom hjem. Sidder og slår af. Skal bare chille lidt. Lige have tjekket op på lektierne. Lavet nogle lektier. Gå i gang med nogle afleveringer. Overvejede lidt at lave noget grafik. Jeg fik en rigtig god idé her, mens jeg havde skrevet med en over Facebook, så følg med, det er godt, der kommer noget speedart. Det er også, hvad jeg ikke gør. Det er, hvad jeg skal spille noget computer. Det er, hvad jeg skal spille noget mere Ark Survival. Fordi jeg er nørd. Der er nogen, der skriver. Sådan der. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke lige fik lavet optaget skærmen over det her, men det er fordi, jeg er ret sikker på, at det gik galt. Og det gjorde det så også sådan der. Flyet blev okay. Det lyn deroppe, jeg vil have lavet, det blev lort. Jeg kunne virkelig ikke tænke mig til, hvordan jeg skulle lave det. Det var ret svært at tænke mig til. Så ja. Ikke så godt. Men okay. Okay. Ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg sad og kiggede min Dropbox igennem med alt muligt gammel grafik. Der er sagt mig meget sjovt derinde. Vi prøver at se her. Der er så meget... Totem Quake, Træskitse, Tine Pingvinstrege, Tardis, Super Batman, Stream Flødebolle. Stream Flødebolle, den kan I lige se. For eksempel, det er en rigtig hurtig ting, jeg lavede i over en stream. Lille flødebolle. Hvor jeg så også lavede den her. Det er også sådan en lille cutie. Det er sådan et sjovt design, jeg fandt på et tidspunkt, som jeg har valgt at recreate. Tænk lige på. Om Facebook ikke lige kunne se en lyd. Tak for det. Jeg tænkte på, om I ikke lige skulle se, hvad der er sjove ting her på min Dropbox egentlig. Jeg har en, der hedder Dillermand. Jeg tænker, om vi ikke skulle se nogle videoklip, jeg har her på, om det er, der er noget sjovt. Så. Ja, der er også noget som, jeg tror det her det er Husums.
Det er en intro, jeg i samarbejde med Josh har lavet. Se, det her, det er interessant. Skud ud, Spilministeriet. Det er, hvad de laver i Spilministeriet. Banada. Det, jeg kan vise jer noget af det her. Det kan være, at jeg laver en video med det her. Så det er vældig lidt. Skal vi ikke lige se det her? Nice, ikke? Så må se det her. Hvor er det smukt. Jeg er også ret utilfreds. For at sige det mildt. Hey. Oh, jeg skal faktisk lige have en jagt på, så... Hey, kan filmen høre til? Jo! Nogle gange så kan Mark bare godt være lidt ligesom de andre. Han er ikke så cool som de andre. Jeg er fucking med ham. Det bliver voldsomt det her, OC. Det bliver voldsomt. Fy for helvede, det regner. Vi skal til Netto, og det øs regner, men vi har fået lov til at låne bil, så Thor han kører. Thor kører. Så nu skal vi bare lige have HC med os. Så er det blevet aften. Det er blevet lidt sent nu. Jeg har lige slået computeren. Jeg skal ikke med på computeren i dag. Følg med i morgen til endnu en skoledag. Og så tusind tak, fordi I gider følge med. Nummer 36. Vi hænger med. Og tusind tak til jer, der støtter mig i det. Jeg har set flere af jer kommentere ind på min video, at det er nice, at jeg er kommet så langt. Så tusind tak for det. Hej hej.